Mange tak for at se denne korte video om det vigtigste spørgsmål, vi nogensinde kan stille. Og det er, hvor skal jeg tilbringe evigheden? Skal jeg gå til himlen, eller skal jeg i helvede? Du ved, Bibelen siger faktisk, at vi kan vide det i 1. Johannes kapitel 5, vers 13. Lad mig læse det. Det står her, disse ting, Guds ord. Jeg har skrevet til jer, der tror på Guds søns navn. Det står her, at I må vide, at I har evigt liv, og at I kan tro på Guds søns navn. Gud siger, at Bibelen blev givet til os, så vi kan kende svaret på det meget vigtige spørgsmål. Går jeg i himlen, når jeg dør? Grundlæggende er der 4 ting, vi skal forstå. Og må jeg sige, først og fremmest skal vores tro være på det uforanderlige. Ændring af Guds ord. Jeg kan fortælle dig, hvad jeg tror om at gå til himlen, men det betyder ikke noget, medmindre Gud siger det samme. Det er Gud, der er den endelige autoritet. Og alle evige ting. Og Gud siger, hvordan vi kan vide med sikkerhed, at vi går til himlen. Lad mig bare dele med dig, hvad Bibelen siger. Først og fremmest, så skal vi forstå, hvad vores tilstand er for Gud. Og Gud siger i Romerbrevet kapitel 3, vers 10, som det står skrevet, er der ingen retfærdig, slet ikke en. Det ord retfærdig, der er ordet perfekt. Gud siger, at ingen er perfekt. Jeg ved, jeg er ikke perfekt. Og gæt hvad? Du er heller ikke perfekt. Og grunden til, at vi ikke er perfekte, er, at Gud siger i vers 23 af det samme kapitel, og kommer til kort for Guds herlighed. Der er en ting, vi alle har til fælles. Jeg ved ikke, hvem der ser denne video, hvilken nationalitet, hvor du kom fra, din baggrund og alt det der. Men der er en ting, vi alle har til fælles. I Guds øjne, vi er alle syndere, og ingen behøver at overbevise mig om det. Jeg ved, jeg er en synder. Og det er derfor, Gud siger, at ingen af os er retfærdige, ingen er perfekte. Det er det første, vi skal forstå, hvis vi skal gå til himlen. For det første, i Guds øjne, er ingen perfekt. Nu er den dårlige nyhed om ikke at være perfekt, at der er en straf for det. Der er en konsekvens. Gud siger, for syndens løn er døden. Gud siger, hvad jeg skylder for min søn. Det er døden. Jeg vil sige, du ved, det er ikke så slemt. Så jeg dør bare, bliver begravet i graven, og det er det. Det eneste problem med det er, at vi alle skal bo et sted for evigt. Og den død, som Bibelen taler om, det er ikke bare det at blive begravet i en grav. Det er faktisk et evigt sted. Bibelen kalder det livets sø. I åbenbaringsbogen siger Gud, og død og helvede blev kastet i ildsøen, er den anden død. Du ser, Gud siger, fordi jeg ikke er perfekt, fordi jeg er en synder. Jeg fortjener at blive straffet. Konsekvensen af synd er død. Jeg fortjener at gå til helvede og blive i helvede for evigt. Det er de dårlige nyheder. Så hvis vi skal gå til himlen, skal vi først indse, at der er dårlige nyheder. De dårlige nyheder er før Gud, som er retfærdig, den eneste, der er perfekt. Vi er alle syndere, og fordi vi er syndere, og fortjener vi at dø og gå i helvede. Og gæt hvad? Når vi er vi der for evigt. Der er ingen flugt fra helvede. Men der er gode nyheder. Gud siger, at der for 2000 år siden blev født en meget speciel person her på jorden. Hans navn var Jesus. Jesus er Guds søn. Og grunden til, at han kom, siger Bibelen, han kom for at dø for vores synder. I Romerbrevet siger Bibelen, at Kristus døde for vores synder. Og se, Jesus, der er Gud, havde ikke brug for nogen til at betale for hans synder. Han havde ingen. Men han kom, så han kan betale for vores synder, fordi vi er syndere. Så han levede et perfekt liv, og han blev uretfærdigt anklaget for misgerning, selvom han var uskyldig. Og på det kors siger Bibelen, at den skyldfri blev straffet for den skyldige. Bibelen siger, at han døde for mig. Den syndfri døde for dette synder på korset for 2000 år siden. Vidste Gud alle de synder, vi nogensinde vil begå, og Gud faderen lagde alle vores synder på hans søn. På korset døde Jesus for mine synder. Han fortjente ikke at dø, jeg fortjener at dø. Og han tog min straf på sig selv. Han døde selvfølgelig, og han blev begravet, og efter 3 dage stod han op igen. Da han stod op igen, viste det os, at synden er betalt for. Se, jeg kan ikke betale for min synd. Den eneste måde, jeg kan betale for min synd, er at dø og gå til helvede. Og du kan ikke betale for din synd, fordi den eneste straf for synd er død. Men Jesus Kristus, Bibelen siger, døde for os. Han blev begravet. Han opstod igen. Da Jesus opstod igen, købte han gave af evigt liv. Se, evigt liv er en gave. Jeg har en pen med mig lige her.
Lad os sige, at det er juletid, og normalt på juletid giver vi gaver. Og lad os sige, jeg vil give dig en gave, og jeg siger, at denne pind er en gave til dig til jul. Men før jeg giver det til dig, skal du først give mig $5. Det er ikke en gave, fordi du betaler for det nu. Jeg sagde, glem de $5, du ved. Hvis du vasker min bil, så giver jeg dig en gave. Det kan ikke være en gave, fordi du så igen arbejder for mig. Du gør noget på min vegne. Jeg sagde, glem det. Du behøver ikke give mig penge. Du behøver ikke at vaske bilen. Men du ved, hvis du går til kirken. Læs din Bibel, bed hver Dag dag. og vær bare god ved dine naboer. Jeg giver dig en gave. Du ved, nogle mennesker ville sige, nå, ja, det ville være en gave. Men igen, du skal indse, at du stadig gør noget til gengæld. Du ser, at Bibelen siger, for ved noget er du frelst gennem tro, og ikke af dig selv. Det er Guds gave, ikke af gerninger, så ingen mand kan prale. Jeg plejede at tro, at hvis jeg skulle komme til himlen, skulle jeg gøre visse ting. Jeg skal overholde visse regler, men det gør jeg ikke. For mine sønner. Fordi Bibelen siger, at lønnen for synd Er days. den eneste måde, jeg kan betale for min synd, er at dø og gå til helvede. Det er derfor, Jesus måtte dø her. Det er derfor, han kom til jorden, så han kan være vores offer. Og da han rejste sig fra graven, købte han evigt liv for hver og en af os. Nu, her er sagen. Bare fordi det er tilgængeligt, betyder det ikke, at det er dit. Gaven med evigt liv er tilgængelig for dem, der vil have det. Men det betyder ikke, at det er dit, bare fordi Jesus betalte for det. Og den måde, du gør det til dit eget, det er simpelthen at spørge. Og det er så simpelt. Gud siger, hvis du er villig til at indrømme, at du er en synder, og at du fortjener at dø og gå til helvede, der er ingen anden måde for dig at komme til himlen. Ikke dine gerninger, din religion, kirkemedlemskab. Jeg er en baptist. Men det at være en baptist vil aldrig få mig til himlen. Du ser, hvis vi afviser alle de andre måder at komme til himlen på, og accepterer kun den måde, som Gud har givet. Gud siger, jeg vil give dig evigt liv. I Johannes 14-6 sagde Jesus dette, jeg er vejen, sandheden og livet. Så siger han, ingen kommer til faderen, men gennem mig. Der er ingen religion, der er ingen kirke, der er ingen mængde af gode gerninger, der nogensinde vil få os til himlen. Den eneste, der kan få os til himlen, er Jesus Kristus, fordi han betalte for 2000 år siden i Golgata. Hvad du og jeg ikke kan betale, han døde for os. Og Gud siger, alt du skal gøre, er at spørge mig, du ved, hvis du vil bede mig om at give dig evigt liv og sætte din tro på mig. Som din frelser siger Jesus, jeg vil give dig evigt liv. Og når du dør, du går i himlen. Måden at spørge er Romerne 10:13. Bibelen siger, for enhver, der påkalder Herrens navn, skal blive frelst. Det er så simpelt som det. Hvis du i en simpel bøn bare ville bede Jesus Kristus om at være din frelser og sætte din tro på ham alene for at tage dig til himlen, intet andet, ingen andre, ikke engang dig. Jesus siger, jeg vil give dig den gave. I øvrigt gjorde det Jesus det, fordi han elskede os. Han ønsker ikke, at nogen skal gå til helvede. Bibelen siger, at han er ikke villig til, at nogen skal gå til grunde, men at alle skal komme til omvendelse. Han ønsker dig at gå til himlen. Gud siger i Johannes 3:16, at Gud elskede så verden, at han gav sin enbårne søn. De, der er troende i ham, skulle ikke gå til grunde, men har evigt liv. Jeg er så glad for det vers, fordi det viser mig, at Gud elsker mig. Og hvor meget elsker Gud mig. 2000 år siden, kig tilbage, satte den på korset, døende. Han behøvede ikke at dø for mig i øvrigt. Han ville gerne, at han elskede mig så meget, han ville dø for min synd, så jeg ikke behøver at gå til helvede. Og hvis du har det på samme måde, siger du, ved du, jeg er en synder. Jeg ved det. Jeg fortjener at gå i helvede, ligesom Bibelen siger. Syndens løn er død, men jeg vil ikke i helvede. Og jeg tror, at Jesus Kristus er Herre. Han er den eneste, der kan tage mig derhen, hvis du har det sådan. Jeg efterlader dig i en bøn. Det er ikke en magisk bøn. Det viser bare den tro, du har på Jesus. I den bøn vil du sige noget i retning af dette. Kære Jesus, Lamasana, jeg fortjener at dø i dit nærvær. gå til helvede, men jeg Du døde tror, for mig. Vær så venlig og redde mig. Amen. af evigt liv og tag mig til himlen. Ligesom det i enkel tro. At stole på Kristus, ingen andre end Jesus Kristus. Så hvis du er villig, bed den bøn.
Jeg vil gerne have, at du bøjer dit hoved denne gang og beder denne bøn med mig. Jeg vil have dig til at mene det i dit hjerte. Hvorfor beder du ikke denne bøn, kære Jesus? Jeg ved, jeg er en synder, og jeg fortjener at dø og gå til helvede, men jeg tror, du døde. For mig. Vær så venlig at redde mig og tage mig til himlen, når jeg dør. Jeg accepterer din gave med evigt liv, og jeg stoler på dig. For kun dig. Tag mig til himlen. Tak, Jesus, for at redde mig. Amen. Hvis du bad den bøn og mente det i dit hjerte, betyder det, at du kun stoler på Jesus. Intet andet. Ingen andre end Jesus. Tak Guds løfte. Til dig siger Gud, at den, der tror på ham, ikke skal gå til grunde, men have evigt liv. På grund af troen alene i Kristus har vi evigt liv. Så på grund af det, når jeg dør, vil jeg ikke gå til helvede, fordi jeg har evigt liv. Jeg bad denne bøn tilbage i 1986. Jeg har ikke været perfekt siden der. Lige siden der har jeg haft evigt liv, og jeg vil aldrig miste det, fordi det er evigt liv. Min frelse er ikke baseret på mine handlinger. Min frelse er baseret på Jesus Kristus og hans sandhed og hans løfte. Han siger, hvis du tror på mig og stoler på mig, vil jeg tage dig til himlen. Jeg vil give dig evigt liv. Det er det, jeg stoler på. Jeg går i himlen, ikke fordi jeg er god. Jeg skal i himlen, ikke fordi jeg er baptist. Jeg skal i himlen, ikke fordi jeg lever et godt liv og prøver at være god med mine naboer. Jeg skal i himlen, fordi jeg indser, at jeg er en synder. Har brug for en frelser, og jeg beder Jesus Kristus om at være min frelser. Pris Herren for den dag. Jeg er glad for, at nogen viste mig, hvad Bibelen siger om at komme til himlen. Hvis du ikke er frelst, ville du så blive frelst i dag. Tak fordi du kiggede. Have en god dag.